høre mig alle sammen. Jeg kan ikke råbe højere. Det er en stor glæde, at vi igen i år kan åbne Langø Minimarked. Sidste år, det var jo en slags prøveår, og det gik til dels godt. Så godt, at man nu åbner minimarkedet igen. Til fordel for Langøs beboere, til fordel for cykelturisterne, sommerhusbeboere, gæstesejlere og campister. Det er også folk, der har benyttet sig af minimarkedet. Vi har set en stigning i turisterne, blandt andet cykelturister, som jo har opdaget, at ved at køre på vores stier, så får de en naturoplevelse. Og så er det jo rart, at de bagefter kan gå herned, få noget koldt at drikke, købe sig en is, kop kaffe og hertil nybagt wienerbrød. De cykelturister, vil jeg lige sige, har også været flinke til at besøge vores lille kirke. Et temmelig stort tal, der har været deroppe. Og vores lille kirke, den er jo åben hele døgnet. Ligeledes har vi set en stigning i gæstesejlerne, som jo nu ikke mere behøver at tage til Nakskov for at proviantere. Og det er noget, der er rygtet blandt sejlerfolket. Og så må vi ikke glemme den fordel, der ligger i det for Langøs beboere. Især de ældre, og efterhånden, så har vi jo blevet en rigtig af ældre herude. Nu kan man lige smutte ind i minimarkedet og hente lidt fornødenheder. Og kan man ikke det, jamen så tager man telefonen, og så kommer minimarkedet særdeles effektiv bytning. Der står bag ved mig. Men når det er sagt, og hvordan det hele kan lade sig gøre, jamen så er det jo fordi, at der er en gruppe frivillige, der har sluttet op om det, og kører rigtig godt med det. Og jeg vil lige sige, at det er en ulønnet gruppe. Det er ulønnet. De har også vist stor interesse i vinter. Bare de ikke ligger på den anden side. Der er sat en køkken op. Den anden, der er væl. Det er således, at forretningen står. De har også planer på fremtiden. Planer, som jeg vil sige, der kan lade sig gøre og vil blive fuldført. Det næste vi vil se her, det er nok en netcafé. En netcafé, hvor man kan komme og få klaret problemerne med sin egen computer. Der vil være 2 skyndige folk, der betjener den. Og blive sat ind i de mest elementære programmer, hvis man vil det. Og det bliver meget spændende at følge det. Vi må regne med, eller vi ved jo, at vi har cirka kun 3 år tilbage, før vi får alt, og især for kommunen, over nettet. Så vi skal nok skynde os lidt. Så er det blevet bedt mig om at rette en tak. Nakskov-garden har været herovre. Fordi I vil komme herud og spille for os. Og vi ved, I ikke er helt færdige. Men det var nu et spørgsmål. Ligeledes vil jeg sige, at brevsanlægget, som vil stå til rådighed lidt senere, da det ikke kører rigtigt endnu. Men der arbejdes ihærdigt på det. Der er indkaldt specielt teknikere. Det var sådan lidt meddelelse. Med disse ord, så vil jeg opfordre alle til at slutte op om Langø Minimarked.
Og i håb om, det bliver gjort, og i håbe af en god sommer, så vil jeg hermed erklære Langø Minebakke for åbent.